En synopsis. Hvordan i alverden laver man det? Ja, det er et godt spørgsmål, og det vil jeg prøve at besvare nu her. Jeg starter herinde i vores dansk 10. klasses mappe, og så går jeg simpelthen ind i den, der hedder mundtlig prøve. Og så ligger nogle forskellige ting herinde, som man kan bruge som hjælp. Der ligger blandt andet noget, der hedder håndbog i synopseprøve, som jeg vil åbne om lidt. Så er der hjælp til B-prøve. Der er en checkliste, når man tænker nu er klar til at aflevere. Og så er der et eksempel på en synopsis, som hedder noget med de faldne i Afghanistan. Jeg åbner lige den her, og så skal jeg lige have den der Afghanistan en åbnet, og så vi skal nemlig bruge begge to. Ja, se, når du skal til at lave synopsis, så er du faktisk helt hernede ved punkt 5. Du har et overblik over, hvad for nogle områder I skal arbejde med, du har et overblik over dit fordybelsesområde, og du har også valgt, hvilket prøveoplæg du vil arbejde med. Så nu er du i gang med at fordybe dig. Du har mulighed for at få vejledning, og du skal arbejde med din synopsis. En synopsis, det er sådan set en udvidet disposition, hvor der skal være en oversigt over, altså, hvad er det for nogle ting, du har fundet ud af. Det er nogle nøgleord, eller stikord kan man også sige, som du skal bruge til den mundtlige prøve. Og det kan give din lærer og sensor en forståelse af, okay, hvad er det egentlig, du vil komme ind på, så de kan forberede sig i forhold til det, du gerne vil fortælle om, du har arbejdet med. Før man kan lave en synopsis, så ligger der et stykke arbejde foran, og det er, at man skal lave en grundig analyse af sit prøveoplæg. Om det er et billede, eller om det er en tekst, det er sådan set lige meget. Du skal ind og lave en analyse i forhold til genren. Og der kan du nemlig lige gå ind i din Dropbox igen. Starter vi lige her. Og så skal vi finde den, der hedder dansk. Den her. Jeg har lidt meget herinde, kan I se. Så er der noget, der hedder værktøj. Og der er noget, der hedder analysemodeller. Der ligger simpelthen så meget hjælp til jer i den her værktøjsmappe. Så ligger der for eksempel analysehus, billeder, film, lyrik, prosa, sagprosa, pressefotos, ligger der en analysefixer, noget lyrik, mange forskellige ting. Hvis jeg nu vælger den, der hedder analysehus, billeder, så skal jeg ind og lave en analyse af mit billede, inden jeg kan lave en ordentlig synopsis. Det er simpelthen udgangspunktet for den gode synopsis. Hvad er det for nogle ting, der er vigtige at komme ind på i forhold til mit prøveoplæg? Så I skal ikke vælge de her analysehuse, men jeg synes selv, de er rigtig gode at arbejde med. I kan også godt bruge nogle analysemodeller, som jeg arbejdede med før. Ja, sådan der. Så det er en udvidet disposition, og den skal fylde 1-2 sider, og dit prøveoplæg tæller altså ikke med i de her 1-2 sider. Det skal lægges ved. Og så har du de her 10 lektioner til at arbejde med synopsen, og du skal altså også regne med, at du skal bruge noget tid ud over det. Sådan der. Man skal tænke på en synopsis som en slags menukort, fordi det er her, din lærer og sensor skal se, hvad er det, du har tænkt, hvordan er det, du vil analysere den her tekst eller billede. Så man skal, hvad er det, du vil fokusere på? Du skal arbejde grundigt med din tekst. Ja. Brug teksten. Find eksempler i teksten, når du går ind til den mundtlige prøve. Men alle dine eksempler i teksten behøver ikke komme med i din synopsis. Du skal tænke på det som et menukort. Hvad er det, man kan forvente at få serveret som lærer eller som sensor? Du skal repræsentere eller præsentere den røde tråd, det vil sige, hvor starter jeg, hvor slutter henne. Hvordan skal sådan en synopsis bygges op? Ja, nu skal I høre. Det er derfor, jeg har lavet eksemplet herovre, I kan se herovre ved siden af. Det hedder Danmark i krig. På denne her, der har hende her Harry, hun har sit navn, sin klasse, skole og synopseprøve. Man behøver ikke stille op sådan her med, hvor det hele er midtercentreret. Man kan også skrive navn, skole herovre. Det er det, der skal være på forsiden, altså dit navn og dit prøveniveau. Så skal der være titel på dit fordybelsesområde. Og hun er lidt dobbelt her. Hun har en stor overskrift her, og hun har også
noget hernede. Jeg vil gerne have, at der står ligesom sådan her, fordybelsesområde, Danmark i krig. Så det er meget tydeligt, hvad dit fordybelsesområde er. Og igen, prøveoplæg, den tungeste besked, Berlingske Tidende, maj 2009. Så det er meget tydeligt, hvad dit prøveoplæg er. Fordi I skal tænke på, at lærersensor faktisk skal kigge på rigtig mange synopser. Og så kan man vælge at have sammenhæng med sit tekstens sammenhæng med fordybelsesområdet, kan man have skrevet her på forsiden. Her står den hernede. Der er begrundelse for valg af prøveoplæg. Her har sådan en overskrift skal man også have med. Den kan man have med her, eller man kan have den med på forsiden. Så kan man vælge at have et billede på forsiden. Man kan vælge et billede, som passer til ens tekst, eller man kan vælge et billede, som man måske kan perspektivere til. Man kan også vælge, hvis det er et billede, man har valgt, at have det på forsiden. Men det skal samtidig også lægges ved som prøveoplæg. Ja. Så er der jo så en disposition. Det her, det er sådan set dispositionen for den mundtlige prøve. Hele det her. At hende her, Abby, hun er nok, når hun kommer ind til prøve, så vælger hun at sige, jamen jeg har arbejdet med det her fordybelsesområde, der hedder Danmark i krig. Og mit prøveoplæg er den her tekst med den tungeste besked fra Berlingske Tidende, maj 2009. Jeg har valgt at arbejde med artiklen, og så fortsætter hun så derfra. Og så vil hun så komme ind på det her forståelse, analyse, fortolkning. Og de her punkter har hun jo valgt ud fra den analyse, hun har lavet af sin tekst. Det kommer også an på, hvilken analysemodel vedkommende har brugt, altså hvordan man vælger at analysere sin tekst. Det er forskelligt. Så du kan ikke bare skrive forståelse, analyse og fortolkning. Fordi det gælder kun for den her tekst og den analyse, som hun har lavet. Altså, det du skal sige, ikke? Det er, hvordan har du tænkt dig at analysere det, du har valgt? Du skal ikke skrive selve analysen, men fortælle, hvordan du har tænkt dig at opbygge den til prøven. Ja, din analyse skal ikke nødvendigvis, du skal ikke sidde og gætte, hvad læreren tænker, eller hvad sensoren tænker, men det er vigtigt, at du kan begrunde din analyse ud fra teksten. Det vil sige, at du skal slå ned i teksten og vise de tekster, du fortolker på. Det kan være, at du siger, hovedpersonen virker meget nervøs og akavet. Så finder du, det kan man for eksempel se i linje 10-11, og så læser du måske lige linje 10-11. Så skal der være nogle perspektiveringsområder. Altså hvilke tråde kan du drage mellem den tekst, eller film eller lignende, du har valgt, og det vi har arbejdet med i klassen. Er der noget, hvad vil du perspektivere til i dit fordybelsesområde? Det er det, man først og fremmest skal perspektivere til. Og er der andre ting, du gerne vil perspektivere til, som vi har lavet i løbet af året? Og hvis du så har noget helt andet, som vi ikke har arbejdet med, du gerne vil perspektivere til, så gør du bare det. Men det er efter, du har været fordybelsesområdet igennem, og årets opgivelser. Det er meget vigtigt, at vi kan se sammenhængen mellem det, du har valgt som prøveoplæg, og dit fordybelsesområde. Både til synopsis og til mundtlig prøve. Det vil sige, at det er altså godt at arbejde grundigt med sit fordybelsesområde, så man har styr på det. Så skal du have en litteraturliste. Hvad er det egentlig, du har, herover hedder den så kildeliste. Her er der, hvor har vedkommende fundet artiklen, og hvad er det for nogle ting, der er blevet brugt i årets løb. Det kan også være nogle helt andre ting. Så hvad er det for nogle ting, som du har brugt til at arbejde med det her. Så en sidste ting, som er rigtig vigtigt, det er, at du har et oplæsningsstykke. Det her, det er faktisk lige rigelig oplæsning. Jeg vil sige, at halvdelen er meget passende. Det er simpelthen for, at vi kan høre, at du kan læse op. Og så skal man tænke meget over, hvilket oplæsningsstykke man vælger, fordi at det kan man simpelthen bruge i forhold til ens analyse. Hvis du nu ikke har et prøveoplæg, hvor der er tekst, f.eks. et billede, så skal vi finde et oplæsningsstykke, som passer til billedet. Altså det kan være noget om perioden, det kan være noget om kunstneren, det kan være et digt, som passer på billedet. Og valg af oplæsningsstykke, det må du også gerne få hjælp til, hvis det er noget, der ligger uden for teksten. Ja, så vil jeg lige en sidste ting. Ja, når du så tænker, at nu er jeg simpelthen klar til at aflevere, jeg skal til at skrive ud nu, og er klar til det, så er der en checkliste herinde i den her mappe, der hedder mundtlig prøve.
inde i din dansk Dropbox. Du skal sørge for, at du har dit navn, klasse, skole, titlen på dit fordybelsesområde, titlen på dit prøveoplæg, forfatter, årstal, en kort begrundelse for valg af dit prøveoplæg, begrundelse for, hvorfor dit prøveoplæg har sammenhæng med et fordybelsesområde. De 2 punkter her vil være rigtig fine at skrive sammen, men begge dele skal være der. En oversigt over, hvad du vil perspektivere til, dit oplæsningsstykke, oversigt over kilder. Når du så tænker, at jeg er klar til at aflevere, så skal du tjekke, jeg skal have 2 gange synopsis i print, som underskrives af dig selv og af mig, 2 gange prøveoplæg i print, og eventuelt 2 gange oplæsningstekst i print, og måske et eksemplar til dig selv i god printet kvalitet, som du kan have med til prøven. Ja, det var det.